Da jeg så det første gang der i januar-februar, hvor jeg læste om det, så tænkte jeg, det skal vi. Og så meldte jeg mig på kursus, og da jeg kom derfra, så tænkte jeg, det var meget. Men da jeg så kom hjem, så tænkte jeg, det skal vi. Og så gik det jo, hvor jeg meldte os til fra måneden. Vi var certificeret omkring 1. juli, så jeg synes, det er gået hurtigt. Den største udfordring, det har været at lave opskrifter. Når man nu er kokke, som vi er, så blander man nu sammen. Man tænker ikke så meget på, hvad der er i. Det skal bare smage godt, og det skal se godt ud. Nu skulle vi jo til at tænke på, at du havde den der beregning. Når man først kommer ind i en rutine, så synes jeg ikke, det er så vanskeligt med. Som chef, der har det jo betydet det, at det er mig, der har taget beslutningen. Så jeg har selvfølgelig skulle arbejde på at overbevise mine folk på, at de synes, det er en god idé. Og det har jeg kunnet. For os der er jeg rigtig glad for at kunne få et nøglehulsmærke. Selvfølgelig er der jo nogle beregninger, som vi skal lave, som vi skal følge. Og det gør jo, at der er nogle... Der er jo... Vi har jo ikke brugt fløde og smør mere, sådan rigtigt. Til gengæld så skal vi ind og fremprovokere nogle smage på en anden måde. Nu skal vi have den her ind i ovnen og have stegt, så det her dejlige havre og romæl, det forhåbentlig bliver sprød igen. Og så har vi, det skal være med bagte rødbeder og skalotløg. Vi krydret med anis, og der er perlebyg til, der er også krydret med timian. Man bliver måske lidt gladere ved, at man bliver mere udfordret. Der sker noget nyt i hverdagen, det er altid godt. Det vigtige for Bordings ledelse i relation til nøglehulscertificeringen, det er jo, at vi får noget god mad. Der er stor vægt på god mad fra medarbejdernes side. Nye medarbejdere, der kommer til huset, de reagerer øjeblikkeligt. Ikke på, hvor fantastisk en virksomhed vi er, men hvor fantastisk en kantine vi har. Madvarer betyder meget for vores velbefindende, men det betyder også meget for vores præstationer. Jeg er rigtig glad for, at vores kantine er nøglehulscertificeret, fordi det gør, at når man kommer ned sulten, og man har lyst til at spise en masse af de her gode varer, som de har sat frem, så kan jeg spise det med god samvittighed. Så kan jeg måske også tillade mig at tage lidt mere. Kunder de efterspørger mere og mere sund mad, men alle går ud og siger, at de sælger sund mad. Så derfor synes jeg, det er vigtigt, at nu her nøglehulsmærke, at man følger nogle krav. Altså man kan sige, det er det her, det er. Altså det er jo ikke bare at spise en salat, det er jo ikke bare sundt. Det er jo det hele. Altså næringsrigtigt skal det være, at du får lidt af det hele. Jeg er ikke i tvivl om, at det giver en mere værdi, at man er nøglehulscertificeret. Når man går ud og blander sig med det, så har det en betydning. Et gode råd til andre virksomheder, der gerne vil certificere, det er altså prøve det, komme i gang og prøve at lave sine opskrifter og gå ind og prøve at beregne. Og så finde ud af, at det ikke er så slemt, som det umiddelbart lyder. Alle de der kriterier, de regler og reglementer, der er. Altså, jeg synes ikke, det er så svært, når man først kommer i gang og får prøvet det.